Danmark er lige begyndt at spille. Vi er guldfinalen mod Frankrig. Ja, bare et eksempel på Remeli. Godt så, Danmark! Okay. Hvad kæmper vi for? Sejr! Hvad kæmper vi for? Sejr! Hvad kæmper vi for? Sejr! Selvfølgelig gerne have fuldstændig ind, der begynder på noget. Han spiller langt fra en. Så Danmark fuldstændig. Danmark fører. De slækker fast på Pandi. Sidste minut. Kom så. Markering for passivspil. Kom så. Ja, op og stå med, der siger han Pandi. Han 2 afleveringer tilbage. Og de fører passivspil. Kom nu. Frankrig har også mulighed for at tage timeout. Der er 30 sekunder igen. Kom så. Nej. Jeg tror, det bliver forlænget spilletid. Det ser ud til at komme forlænget spilletid. Han gør det igen! Den gik ikke den her gang 27 efter 60 fuldstændig lige og meget svingende. Nej! Og har den her forlænget spilletid. Et eller andet er fair nok. Det er fair nok. 5 minutter. Hvad er fair nok? Det der, det er 2 verdenshold. De er lige gode. De spillede lige godt. Det er fair nok, det der. Jeg vil bare gerne have Danmark med alligevel. Men hvis det kunne være for sjov kamp, så er det fair nok. Men det er jo VM-finalen. EM-finalen, mener jeg. Overskuddet for danske spilslotteri. Fucking yes, mand! Danmark skal gå på færd. Altså. Lad os se, om pigebarnet får ret. Ja, og få fat i der med Remeli. Så får et mål nu. Man skal måle hver gang. Så der ikke kan finde plads. Gissel får et frikast. Godt, Gissel. Skyd! Niklas Ladin tilbage i målet. Kirkelykke. Passivt spil. Men det må være fordi, han ikke bare skyder. Ja. Og Frankrig kan ikke spille bold. Frankrig kan ikke spille bold. Og Frankrig kan ikke spille bold. Kan Frankrig tabe? Ja, det kan de godt. Kan Frankrig tabe bolden? Ja, det kan de godt. Kan Danmark vælge guld? Selvfølgelig kan de det! Kom så, Danmark! Læser situationen godt. Præcis. Han forsøger også at trække angrebsvejen lidt. Jeg håber, han er okay. Kom så, Hansen. Vi fortsætter mod mål. Han kan bedre til at dæmme op for det danske 7-6-spil. Hvad skete der? Ja, og Ladin er tilbage. Man må da ikke tage den nu af hånden. Han tog bolden med hånden på ham, må han godt det? Sådan! Ja! Frankrig fører. De kan med dem. Hvis det lige puster et øjeblik, de kan med dem. Og han behøver altså ikke at have fået smag for det nu. Tag bolden! Kom! Sæt nu, Ladin! Kom nu! Kom nu! 2 mål med på 3 minutter. Som i VM. Er du ked af det, mor? Hvad? Er du ked af det, mor? Jeg er også ked af det. Nu er det sandhedens time. Yes! Kom så, Hansen! Ja!
2 mål mere. Og sejren er vores! Nej! Det kan ikke være bekendt. Det danskere og en tydelig påvirket Mathias Gissel, der formentlig bærer rundt. Selvfølgelig han bærer rundt på en stor del af ansvaret med en passiv kendelse og en teknisk fejl til sidst i den her kamp med Frankrig. Selvfølgelig gør han det, men han identificerer sig også, at der er anføreren pokalen, og det bliver heller til de store råd her. Og så kører det, han ser ud. Og så er det formentlig en ringe trøst for Mathias Gissel, at han for andet år i træk bliver kåret til turneringens topscorer. Uden at skyde det eneste straffekast undervejs. Og dronningen er selvfølgelig derinde. Forrygende finale, men som han selv siger i interviewet bagefter, ressourcerne var ved at være brugt op. 7 på 7. Bedre hen næste gang, Danmark.